Hør der, inden vi begynder, så siger jeg bare, der er nogle meget specielle ord i den her video, og ja, bare enjoy. Bare lige, at lyden den fucker helt vildt, så ja. Du mangler lidt musikken, føler jeg lidt noget. Nå, hvad kan du gøre? Nå, hvad kan du gøre? Hvad kan du gøre nu? Der er ikke noget, jeg kan gøre. Jeg er nødt til at hoppe af. Allahu Akbar! Ej, jeg fucking svær, hvis jeg seriøst... Du er så fucking gammel. Nej. Hvis jeg dør helt... Nej, det er tredje gang, jeg dør. Nej, hvor er jeg dårlig. What the fuck? Altså, Nord! Fucking hell! Which bomb cloud dog doing? Spiller vi ranked? Yep. Du kan se det, hvor vi har en rank quest. I løs. Oh shit. Ja. Ja, jeg er også død nu. Jeg er død. Ja. Sådan, gutters. Ej, hvor vi gode, man. Fucking hell! Er du ready op? Nej. Hvorfor ikke?